Hej svingninger. Velkommen til Svingningers jordomrejse. Foran jeg ser I hjulet. Herover ser I en liste med alle verdens lande. Hjulet vælger et land for os. Og så skal vi så bruge lidt tid på det lands musikalske traditioner. Hvordan lyder folkemusikken? Hvordan lyder den populære musik? Hvad har haft indflydelse på lyden? Hvilke instrumenter bruger man i det område? Nogle lande kan man bruge mere tid på end andre. Det må vi så bare gøre. Jeg vil ikke læse landene op. Det bliver fuldstændig vanvittigt. Men I kan se, det er jo spændende, ikke også? Ender man i Uganda? Who knows? Eller Cypern? Eller Montenegro, for eksempel. Kunne det være? Jeg ved ikke noget om musik fra Montenegro. Det er hvad du gør. Men jeg tænker, vi kan blive klogere sammen. Vi kan blive klogere sammen. Jeg trykker go nu. Nu. Første land, vi skal besøge er Litauen.